Vi har lige købt tun bøf for Tun steak. 35 kroner. Nej. Sammen med dyr. Men vi køber også kærligt. Ja. Så er inde i Føtex skal finde resten af råvarerne. Ja. Hvorfor? Frankfurter. Okay, godt. Betal med kontanter eller vælg betalingsform. Eller har jeg kontanter? Brug Dankort-terminalen til at afslutte transaktionen. Hey, du skal ikke filme min kort. Du skal ikke filme min kort, Charlie. Stop. Den filmer. Kom. Nå. Skal jeg sige det? Ja. Det kan jeg sige sådan. Jo, hvad så der? Den kid en kid, som I kan se. Jeg kan ikke sige det samme igen. Det er lige meget. Godt. Så i dag så skal vi lave nogle tun steaks, bøffer. Ja. Det er lidt det. Vi starter med nogle boller. Med nogle pestoboller. Så det er godt. Nå, godt. Så starter vi klipper fra. Så starter vi med vores boller. Til vores boller skal vi have noget stuetemperatur, vand og noget 25 gram gær, som er cirka så meget her. Det er lidt træls. Ja, det er fint. Nå, du er ikke i gang. Nu er den i gang. Så skal vi lige måle 500 gram mel op. Det gør vi her. Sådan. Oh yeah. Så der er pestoen her i. 3 teskæer. Og så ældes det bare godt i brødet. Sådan her. Sådan her. Så har vi den. Det er sådan her, det kommer til at se ud. Så lader vi den bare hæve. Godt, så har vi vores dej hævet lidt. Så skal vi se at forme den. Ja, vi skal bare have sådan en håndfuld bolle her. Ja. Bare sådan cirka sådan den størrelse. Hvad så fucking godt, at det bliver. Tak. Det er stærk. Hey, man, tag den lige ud den der. Ej. Nu vil jeg lave dressingen. Alle kablersen. Ned med dem. Alle sammen. Ja. Sådan, det er lagt. Nej, jeg synes ikke, den er nok. Sådan.
Kill it, man. Kill it. Kill it. Så. We got some fish. I'm gonna get it in here. Somebody, give me a spoon. I'm on it. Det var ret lille. Make a move on me. Kom så. Nunden til det. Vent nu. Godt. Så går vi. Så går du væk. Så mangler vi bare... Så mangler vi bare at stege vores tuna steaks, som vi har fundet fra fiskhandlere. Og de var rimelig dyre. Så vi krydder dem lige med noget peber og noget salt. Pepper and salt. Pepper and salt. Bare på den ene side. Okay. Man, you suck. Ups. Ja. Man kan høre det ligge på plads. Simpel med i en film. Hvad er det? Den er. Hvad? Steg vores tuna steaks i lidt olie. Og de skal bare lige stege sådan... Ja, ikke så lang tid. Kan du ikke bruge sådan en... Come on. Ja, så det var lige være på i sådan 1 minut og sådan noget, og så vender vi dem. Ej, 2 minutter måske. Skal jeg lige potte den over? Det var taget. Så lad os bruge noget af det her. Brug en kniv. Oh yeah. Og så tager vi vores bøffer, vores tun, steak og salat. Så lad os lige skylle salaten, så den bliver god at spise. Så. Så oven på det. Der. Og så tager vi lige noget pesto på den anden. Så det lige giver lidt mere pesto smag. It's good. Og så har man en klasseburger. Yeah.